I think in the end I was able to keep my game consistent and beat her. I kan få 50.000 oveni, altså fordi jeg er for sent med indbetalingen. Dem kan I få den med samme. Jeg skal aldrig være uafhængig af en mand. Du ligger godt i rækken. Hvis du tager dig sammen, så kan du vinde. 1,9 for førstepladsen, 1,2 for anden, og 500.000 for tredjepladsen. Så er det galt, skammer. Der er ikke noget, der vil skade mig. Du har 3 dage. 3 dage til at få det her op at køre. Er det forstået? Sig mig, hvad jeg skal gøre. Skal jeg give dig en ordre? Jeg ved, jeg hader dig på samme måde, som jeg hader rotter. Tag afsted sammen med mig. Så længe du overrasker. Den dag, du træder ved siden af, så spytter de efter dig. Er du amatør? Altså, giv mig noget plads her! Jeg har pengene. Penge nok? Nok til at starte på. Sig til mig, jeg skal gå. Hør på mig! Kom nu. Sig til mig, jeg skal gå. Må vi ikke vise følelser? Hvis ikke vi kommer afsted. Kys min hånd. Du må selv tage ansvar.